Hej Stofa. Mit navn er Brian Mørk. Og det er Sebastian fra Seymour. Og vi har lavet et nyt comedy-format. Så læn jer tilbage og hør alt om det nye comedy-show Mørk og Mor. En perlerække af store danske personligheder er klar til at hjælpe Brian Mørk. Hvad har jeg sagt ja til? Endelig! Det er derfor, jeg er herinde for helvede. Men komikerne aner ikke, hvad der venter dem. Det er publikum, der bestemmer, hvem de skal være. Og de har ingen tid til forberedelse. Og orden din underdel. Den vinker faktisk nu, men det går. Så kommer jeg med ikke usur for, og så er det... Se med på Seymour.